I den her video skal vi lave en dej, som kan bruges til at lave pizzabunde eller til at bage boller. Powerblender, de har kraften til at kunne ælte dejen, og det vil du kunne se lige om lidt. Det første, vi skal blende, det er lunken vand, lidt gær, lidt salt og lidt sirup. Og en lille smule fedtstof. Blender vi lige. Pulser. Så er gæret opløst. Så tilsætter vi mel lidt efter lidt, og så pulser vi et par gange. Og til sidst det hele. Og det har vi gjort, indtil det ligesom samler sig som en kugle nede i blenderkanden. Så lader vi dejen stå i kanden og hæve et kvarters tid, inden vi laver enten pizzabund eller boller. Så hælder jeg lidt olie ud på spækbrættet, og så har vi den her meget elastiske dej. Den er lidt våd, men når du lige får vendt den med lidt olie, så er den faktisk ret nem at arbejde med. Så deler jeg den i to, hvis jeg skal lave pizza, eller deler den i 6 små kugler, hvis jeg vil lave boller. Og så bakke lækre, luftige boller, der kan bruges til burgerboller eller bare spises som de er.